har eksisteret i rigtig mange år. Pudsigt nok eksisterede de ikke så meget i 60'erne, men de holder sig til den musik, og det er den eneste undtagelse fra den regel, at det skal også have været nogen grupper, der eksisterede dengang. De startede i begyndelsen af 70'erne, og de har lavet så mange sjove ting. Det sjoveste er, at de faktisk står på scenen her i Danmark for en enkelt gang skyld, fordi deres største publikum finder vi rundt omkring i Europa. De har lige turné på en længere turné i England, og det er jo meget sjovt, at en dansk gruppe optræder så meget der, men de er altså opvarmningsgruppe for en masse af de store 60'er-solister, har arbejdet sammen med Brian Poole og The Tremonos rigtig, rigtig mange gange. Men ellers er de voldsomt inspireret af en af dem, der var med til at starte det hele, nemlig Bill Haley. Yes, og når vi nu ikke har den ægte Bill Haley mere, så har vi Mr. Chimbo himself, the spikrøn. Ja, sådan. Og det er jo en god herre at være inspireret af, hvis vi tænker tilbage på Shake, Rattle and Roll og Rock Around the Clock og alle de der underlige melodier, han var garant for dengang. Men det er blevet til meget, meget mere, og en lang karriere rundt omkring. Rent faktisk har de også, var det i år 2000, at I så et rekordforsøg, spillede 7 koncerter på 1 døgn i 7 forskellige byer. Og de slog status quo, var det ikke sådan, det var? De nåede kun 6 koncerter på 1 døgn. Det er lang tid siden, jeg ved. Ja, år 2000, det er nu lang tid siden. Nej, det er det slet ikke. Det er lige for nyligt. Mine damer og herrer, her kommer det, de kan deres grundrock. Det er spytkrøllen garant for, hvis der Chimbo er her, og derfor kommer her Chimbo's Revival! God eftermiddag alle sammen. Vi er hos jer om et øjeblik. Vi skal lige have Carsten Larsson med, så lyder det helt meget bedre. Kan I godt lide rock'n'roll? Yeah! Yes! Lad os få med her, hvor. Nogle af os bruger jo ikke pedaler. Andre gør. Kan lige åbne den her. Ja, here we go. Good God, I'm with money. Shut up, mom. When
Tusind tak skal I have. Jeg har spillet det her rock'n'roll, siden jeg var 11 år gammel.